af P4. Her kommer radioavisen. Det er ikke nogen god idé, hvis embedsmænd får mulighed for at give en mundtlig forklaring i advokatundersøgelsen af skandalesagen om de hastindkøbte våben fra Israel. Så lyder det fra Djøf, efter at flere partier ønsker at sagen endevendt gennem mere end bare skriftlige kilder. Men det risikerer at gå på det kultur, siger Thomas Terkelsen, der er administrerende direktør i fagforeningen Djøf. For eksempel har vi jo set ved tidligere advokatundersøgelser, at man sådan set fremlægger en rapport og en konklusion, uden at dem, der har været involveret i det, har fået rapporten til gennemsyn og har fået mulighed for at kommentere på den og fortælle, om de synes, det er rigtigt forstået, det som advokaten er nået frem til. Både Dansk Folkeparti og Liberal Alliance ønsker ellers, at interviews skal indgå, når advokater skal undersøge, hvordan det kunne gå til, at Folketingets partier hastindkøbte våben fra producenten Elbit for 1,7 milliarder kroner på baggrund af urigtige oplysninger. Og Djøf er sådan set heller ikke imod, at embedsmænd giver mundtlige forklaringer. Det skal bare ske på en måde, så de er sikret. Det synes vi bare, man skal bruge det rigtige instrument, hvor man har forholdt sig til, hvordan sikrer man en ordentlig retssikkerhed for de involverede. Og det har man i undersøgelseskommissionsinstrumentet eller granskningskommissionsinstrumentet. Højdekravet for at komme ind som værnepligtig i Livgarden og stå vagt foran Amalienborg bliver nu afskaffet, efter politikere og organisationer har kritiseret højdekravet over for DR. Det oplyser her kommunen.